Så er det med. Ja. Hvor er du kom fra? Jeg kommer fra Frederikshavn, ja. Fra Frederikshavn? Ja. Og hvorfor er du her i dag? Fordi det her arrangement, det er noget, der gør mig tryg. Jeg kan godt lide alle de danske mænd, der kommer forbi en gang imellem. De er rigtig dejlige, og det er også et dejligt publikum. Og især når der er mange security-vagter, der passer på en. Fordi hvor skal vi gøre hen, hvis vi kan have alt muligt for bryd? Ja. Det er så stjælt for andre folks tasker og alt muligt. Hvad synes du om skisporten? Jeg synes skisport, det er en dejlig sport. Det er en sport, jeg holder meget mest af. Fordi hvis det ikke er godt for ham der, Joachim B. Olsen, så kunne han blive en verdensberømt skiløber, i stedet for alt det kuglestød der. Ja. Fordi vi ved jo ikke om han kan finde ud af at støde en kugle. Nej, det kan han ikke. Efter det slag, som han i København på en café. Ja. Han fik en ordentlig stød, bare fordi vi talte om dans. Hvad med sådan noget freestyle? Dem, der laver tricks op på bakken. Hvad synes du om dem? Dem kan jeg også godt lide. Kunne du selv tænke dig at prøve det? Det vil jeg nok springe over i løbet af en tid. Fordi man kunne aldrig vide, at man kommer til skade. Nej, det kan ske. Og det ville da være lidt trist. Men Joachim B. Olsen, han ville være god. Ja, han vil være god. Han vil være god til at lave tricks. Ja, og Poul Krebs. Det kvalme Evedelid. Han bor sammen med næremusikanter og skøger i kollektiv. Men han er også som en. Han er en blød. Han er lige så blød som alle mulige andre sanger, som Lars Lilholt og den tryllende rapper, Burhan G. De skal alle sammen lave en kom-sammen-CD, der hedder Kalde Kærlighed. Kan lide Burhan G, hvad han vil. Men det er der overhovedet ikke tid til, fordi der selskab bruger kommercier penge på alle mulige andre plader. Og hvor skulle det så være hen, hvis de kunne finde ud af at bruge penge på et andet sted? Fordi der ville der være forsvundne personer, der ville have haft det bedre af at kunne, forbruge bare de penge, der kunne til at gå på restauranter, gå på natklubber, og så få det godt sammen med de andre unge piger. Men det er de aldrig tænkt over, fordi ham, den der smølvekong, Johnny Reimer, han har spoleret det endnu en gang. Og Peter Mygind, du er en gang på gang ødelagt danskernes aften. Gang på gang på dit tv-apparat. Er du også så blød? Det er det noget, du har ødelagt af. Sådan er det bare, Peter Mygind. Peter Mygind går hjem. Ja, Peter Mygind går hjem og spiser ostepop og se dig en biograffilm. Så vil du nemlig være den sjette server til at gøre noget mere. Super. Sådan er det bare. Faktum.